Mira, hay que mirar. Ja, ja, Trym. Bedre, Jakob. Holde, holde, holde. Ja, okay. Ja, okay, Knud. Hvad så? Ja, jeg er pisse. Kom så, kom så, kom så! Ja, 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 Martin. Sådan der. Ja, yeah, Morten. Ja. Andreas! Så jeg er godt. Ja, bedre. Okay, Morten. Oj. Oj. Hvad var den fandme? Oi!